Den person, jeg snakker om, er ligesom en Helibirma. Helibirma, det er en kat, som har sådan en rigtig flot, hvid, lækker pels og sort maske og blå øjne. Sådan lidt langhåret i det. Helibirmaen har helt sin egen personlighed. Det er en rigtig sød kat, når man lærer den at kende. Men ja, og den er også egentlig ret musikalsk. Den miaver meget, den snakker meget faktisk til en. Så den er faktisk musikalsk, det kan man godt sige. Den søde lille mis. Ja. Bente. Den her lærer, jeg skal fortælle om, jeg vil sammenligne vedkommende med et 1000-ben. Fordi at den her lærer, det skulle egentlig hedde 1000 arme. Fordi læreren har altid rigtig mange ting i gang på en tid. Og så kan vedkommende bare styre for vildt. Det er som om, at hun kan have, eller læreren kan have rigtig mange bolde i luften på en gang. Og har altid gang i rigtig meget. Og når så at vedkommende går i gang med noget, så bliver det bare så flot og så perfekt. Fordi at jeg forstår ikke, hvordan at læreren gør det her. Men det fungerer bare. Jeg har aldrig sådan rigtig arbejdet meget sammen med den her lærer. Men det jeg ser, der vil jeg sige, det er 1000 ben. Heidi Longgaard, hun er bare så dejlig og så sød at arbejde sammen med. Og jeg er bare så glad ved dig, Heidi. Du er en dejlig kollega. Og så er han ret god til at løbe, så han er hurtig som en gazelle. Og så har han jo kræfter som en bjørn. Og ja, så kan han godt sige fra. Sådan lidt ligesom et bredt næsehorn. Ja, Simon han er... Det er en abe, fordi abe har meget lyd på, og er egentlig også ret sjov. Men samtidig så kan man jo også sige, at det handler om en ugle, fordi at den er sådan nærmest nataktiv. Man kan også sige, at det kan være en nattergal, fordi den synger meget smukt. Så den har meget smukt lyd, selvom der er meget lyd på. Og en nattergal begynder jo også tidligt om morgenen, næsten først på natten. Eller sidst på natten, kan man sige. Så er der masser af aktivitet og energi. Det er lidt ligesom jeg vil sige næsten vores hund derhjemme. Der er masser af gang i den, og der er virkelig skub på, og der skal ske noget. Og det er også sådan lidt overskudsagtigt, at... Det er også man kan sige, lidt som trækfuglene, der planlægger tingene godt og ved, at hvornår de skal det ene og det andet om foråret og om sommeren. Annette er en dygtig lærer. Annette er sød, og hun er rigtig dejlig at snakke med. Og hun står altid tidligt op om morgenen. Den er meget klog, og den kan godt lide at lave skemaer. Den elsker, når alt er i orden, og den har regnet det hele ud. Og så kan den godt lide sukker. Den elsker kager. Og så de der, I ved, den der væske i de der store grønne flasker. Jeg kan ikke helt ud. Nå, i hvert fald de store grønne flasker med sukkervæske i, kan den også godt lide. Og så er den et rigtigt familiemenneske. Elsker at være sammen med sine børn. Og så kan den faktisk også godt lide at løbe. Og den løber meget, og den løber stærkt. Ja.
Det er Jakob. Den er stor. Og den er store fødder. Og så har den sådan en stor næse. Og så kæmpe ører. Ja, og dens næsebor. Kæmpe næsebor. Ja, kæmpe næsebor. Og den har sådan langt hår. Ja. Sådan. Ja. Sige, at det er rig eller sådan noget. Og det var rig.